Prøv at se her. Derinde, kan du se, der sidder en lille fugl der? Der. Den der. Lille fugl der. Der var også... Ja. Se nu af. Se, jeg rykker lige lidt ned. Den der sidder lige der. Kan I se den? Du bevæger den Kan I se fuglen over der? Der. Lad os se her. Mellem. Det er meget sjældent. En brundrossel. Jeg vidste godt, det hed en brun Vidste drossel. du godt det? Ja. Der sidder den lige der. Jeg ved godt, hvad Ikke det er. ikke rør ved skærmen, ja, så ryster Jeg den. rører den ikke. Ja, den sidder Den lige der der. lige der. Ja, det må du i hvert fald. Jeg kan sagtens se. Du kan sagtens se, det er godt. Ja, Den du sidder her, ikke også? Ja, Ja. ej, den er da fin. Jadet vildt. Ja, det er det. Helt vildt. Ja, stakkelstiv, ja. Sådan. Nu hoppede den videre.